Velkommen til. Velkommen til Gospel for You. Mit navn er Jørgen Nissen, kommer fra Haderslev, er tilknyttet en frikirke. Jeg har lige en lille spontan hilsen til nogen. Ved du, at du ikke skal frygte for noget? Hvis du har puttet dit liv over til Gud Herren en gang, så er han din frelser. Det at være frelst er noget ved tro. Er mere end ord, er mere end en bog. Det er et liv, du har. Hvis du ikke har et indre liv, så lad anbefale dig at gå til Jesus og få det. Jesus er vejen, Jesus er sandheden, Jesus er livet. Ingen kommer til Gud Far uden gennem ham. Du må gå gennem noget for at komme til et punkt. Undskyld mig. Du må gå igennem døren. Døren, det er Jesus. Jesus er en god hyrde. Ved du det? Ja, du ved det sikkert, for du har hørt det mange gange. Jesus er den gode hyrde, som satte sit liv til for netop dig på korset. Døde han og opstod. Ja, du ser ikke et eneste kors, hvor han er på mere. Det er tomt. Graven, den er tom. Ved du, for graven, den er tom? Ja, fordi han opstod fra de døde. Sidder ved Gud Faders hånd, hvor han snart kommer igen, for at dømme levende og døde. Dømme? Dømmer han kristne? Ja. Men ikke. Vi får ikke en dom som verden. Vi får vores løn. Udbetalt. Løn? Hvad for noget løn? Ja. Det står i Bibelen. Vi får en krone. Faktisk kunne det stå diadem. Det er en lille sejrskrans, vi får sat på hovedet, når vi kommer der. Hvornår sker det der? Det sker i det øjeblik, Jesus kommer igen. Enten ved vores fysiske kropsdød, eller ved hans genkomst. Med det samme. Der kommer vi hjem. Og det er sådan, vi er fysisk til stede. Det er ikke bare et eller andet åndevæsen, vi er. Hvordan kan jeg sige det? Fordi det står i Bibelen meget tydeligt og klart i åbenbaringsbogen, hvordan Jesus ser ud. Han har en hvid klædning på. Han har et guldbælte omkring sin mave og sådan. Du kan selv læse det. Det står meget klart beskrevet om det. Det står også, at vi skal have hvide klæder på, og vi skal ligne Jesus. Blive ham lige. Det sker i kraft af, vi går ind igennem døren, Jesus. Ved du i grunden, en hyrde på Israels tid var sådan, at de lå sig i døråbningen, så foran ikke kunne rende ud, at den åbnede var ind til måske stallen. Der lå hyrden på sit tæppe og sov. Lige snart får prøvede på at komme ud, så rejste hyrden sig op. Lige så snart får begyndte at rende ud af døren, der tog han sin hyrdestav, tog fat i foden og trak den tilbage igen, ind i sikkerhed. Og når ulven udefra kom, ligesom vi kan opleve i vores liv, så gør han noget andet. Så rejser han sig op og står imellem ulven og dig og mig. Imellem problemerne og dig og mig. Vi har hørt mange gange omkring storme, der kan komme i livet. Det er ingen mennesker, der slipper for storme og problemer i deres liv. Men Jesus Kristus har sejret. Han har hørt den. Det er vigtigt, at vi bliver inden for det område, han har sat os i. Ikke render udenfor, for der kan han ikke nå os. Ja, Guds arme når helt herned. Også til dig i dag. Det her, det var en lille spontan hilsen fra mig. Må Gud Herren bevare dig, styrker dig, giver dig noget til at leve hans liv, ikke dit eget mere. Gå ind ad døren og oplev Jesus herindefra, der vil du få det levende vand. Guds fred til dig.